Nu er I snart færdig med 9. klasse. I mangler blot en eksamen eller to. En gang var I bare meget små. Nu er I store og noget så rå. Nu skal I videre, det er slut på Skjoldhøjskolen. Toget til Berlin på studieturen. I var hot, så I skulle hele tiden køles af. Og Ben fortalte mig en historik, mens I proppede jer med chips og slik. Og I blev vilde, da I så en mand i kjole. Farvel til 9. G og H. Ikke mere snak om verdens bedste mobiltelefon. Ikke mere lol og wow, som I er bedre til, end I er til at slå. Og hvad nu med Converse-banden? Splittes den for alle vinde, eller kan de holde sammen? Måske vi ikke ser hinanden. Hvis vi ikke gør, så må I have det godt. Dette er farvel, så lad nu være og græde snot. Nu er det Josefines tur til at sige bot. I var mange, der var med på fodboldholdet. Vi vandt mange kampe og endte i kredsfinale. Her var vi ikke klar. Vi blev taget med røven bar. I røg og damp. Skulle vi have været i parken, nu bliver det til en landsholdskamp. Farvel til 9. G og H. Andre mere end spiller til at brænde et vigtigt straffe. Heller ikke flere røde kort. Heller målmandsdrop, så mine hår bliver grå. Nu skal I ud og klare jer selv, uden de trygge rammer I har haft på Skjoldhøjskolen. I skal have alt lykke og held. Nu er der ikke andet end at sige farvel. Farveler til 9. G. Aldrig mere trigonometri. Farveler til 9. H. Slut med hydrotermfigurer i geografi.